aldrig prøvet, at det ikke har været sådan, at jeg bliver sindssygt rørt over at se værkerne tage form ligesom gennem nogle andre. Jeg har udviklet noget, som jeg kalder action scores, som er værker, hvor jeg har noteret forløbene. Jeg har noteret alt, hvad de skal gøre, alt den lyd, der skal ske, alt den bevægelse, der skal ske, præcis i hvilken rækkefølge. Og jeg har også som oftest noteret en cirka længde på hver sektion. Så det, musikerne starter med at få, det er egentlig sådan et indeks, hvor der står alle mulige forklaringer til det, der så er partituret, sådan at man får hjælp til at læse alle de symboler. Så kan man se, at for eksempel spread her, den er de altid frie til selv at variere længden af. Så jeg prøver at vise, hvordan de står i forhold til hinanden, og hvilke arme de bruger, hvornår de rækker ind mod hinanden, hvornår de rækker væk fra hinanden, hvornår de står i hvilke positioner. Det action scores betyder, er, at alt er på cue mellem musikerne. Så alt er ligesom, når du har gjort det, så skal jeg gøre det, så skal du gøre det, så skal jeg gøre det. Altså, jeg oplever altid, at musikerne er enormt engagerede og har lyst til at give meget af sig selv. Det kræver også ret meget af dem. Det er tit ret utraditionelle opgaver, de får. In this piece, I was originally supposed to play the flute as my instrument, but in the end, with the work process, I am playing those strings. So I'm playing those two strings here. That will be my bass, and then I'm actually singing using my voice. We came in February for 5 days, and we were just experimenting and gathering all kind of materials. We were improvising under the rules she was giving us and just playing strings, four of us, then trying lots of things and lots of materials. Usually we are playing percussion, accordion, voice and flute. It's very different limits and challenges. And now once we removed all of those challenges, we could really work on making sound and music with the same, yeah, with exactly the same instrument. I think for us as an ensemble to work that way was just the best school ever. We grew so much more strong together. And it has been such a pleasure to work with Kirstine and watch the dynamic of her work. I just love the way how she lets things happen and is observing and does not push in a certain direction, but let things just unfold by themselves. I think it's a very, very beautiful way to work. I processen, hvor jeg kommer med et partitur, og så skal musikerne lære sig det, så er det på sin vis mere krævende for musikerne, fordi de skal lære sig mit sprog,
fuldstændig på mine præmisser. Jeg har godt tænkt på det, men jeg har ikke tænkt på, at du skal række ud og måske ramme lige ind i nogens briller eller noget andet. For mig i processen med at skrive det, er det på sin vis også frigørende. Det handler ikke om dem, det handler bare om den musik, jeg får op i hovedet. Og det skal de så tilegne sig og tage ejerskab over senere. Yes. Yeah. Okay, can we do this a few times? Yeah, that's helpful. Great. De repeterer, indtil Jónas vælger at lave cue. Og så laver han en lyd op, og så ved Nicole, okay, så skal jeg følge efter. Så det er altid lyden, der ligesom er cue'et, for det kan jeg jo ikke se. Skærper opmærksomheden mellem musikerne, og det gør også, at på en eller anden måde sætter det bare sådan en kæmpe fed streg under, at den der lytning er det, der får alting til at hænge sammen. Og at vi er så utroligt afhængige af hinanden. Og der er sådan en sårbarhed i det, som jeg virkelig godt kan lide.